Vi har valgt casen The Upcycle, hvor det gælder om at finde virksomhed, og så finde et produkt, de smider væk, og så genbruge det produkt med enten en person eller en virksomhed. Det her, det er vores gruppe. Vi har vores voldsomme mad scientist Tobias. Vi har vores bæringsslagter whistleblower lige her. Vi har Alexander, som der filmer en gang imellem. Og mig, som der sniftester produkterne. Hvis du er træt af høje dieselpriser, så skal du lytte med her. Vi har en idé. Vores idé. Vi tager brugt frityreolie. Gratis fra bæringsslagteren. Bæringsslagteren bruger hver tredje dag 20 liter frityreolie, som de smider ud. De betaler penge til Daka for at komme af med olien. Vi tager det gratis, så de ikke betaler længere. Og så blander vi det med metanol, natriumhydroxid. Det gratis olie, vi får fra bæringsslagteren, kan vi tage med i kemilaboratoriet og blande med metanol og natriumhydroxid for at lave biodiesel. Det koster ca. 2 kroner i produktionsomkostninger per liter biodiesel, og det kan vi så sælge for 10 kroner, så vi får 8 kroner per liter, vi sælger.